Halløj, så goddag, goddag, og velkommen til Minecraft. Og ja, som I kan se, så spiller vi ikke bare normal singleplayer Minecraft, hvor vi bare går rundt i verden og bygger ting og det. Og der er en gris derhen, det er meget hyggeligt. Det vi gør i dag, det er at lave en parkour Minecraft. Den her bane, den er lavet af en af mine venner, som hedder Kasper, eller Gaming med Kasper. Jeg prøver selvfølgelig et link ned i beskrivelsen til hans kanal, og en link til ned i beskrivelsen til den her bane, hvis I har lyst til at prøve den. Det er en bane, han har i hvert fald arbejdet en del på. Det er en gammel bane, han arbejder på, har han i hvert fald fortalt mig. Han har lavet nogle små ændringer her på sammen med Cookie. Det har han i hvert fald fortalt i en lille trailer om den her, eller jeg ved ikke, hvad det er, jeg skal kalde det ellers. Men i hvert fald, det eneste sådan meningen er, at det er kommet til enden, så det er vel rimelig logisk. Nej, lille gris. Det er meget fin detalje, de har prøvet her. Jeg tror, det er et lille uheld. Men ja, lige meget. Den er der. Hold op, der er langt ned. Nej, jeg husker at trykke på den der. God, checkpoint. Whoop, okay, okay. Okay, der. Det gik ikke så godt, det der. Åh, det virker perfekt. Det var faktisk meningen, ja. Åh, for fanden, Kevin. Seriøst, det er da bare ikke okay. Jeg faldt igen. Ew. Godt. Godt, kast dig, Kevin. Du kan klare... det er lækkert lidt. Jeg ved ikke, hvorfor det er lækkert. Okay. Okay, du kan gøre det. Oh, yeah. Okay. Okay. Hop. Oh, yeah, sure. Okay. Jeg er næsten... sådan der. Hold da op, vi klarer os godt. Der er langt ned. Så igen, jeg har røget ned to gange, så jeg tror, det går efterhånden. Yes, så langt så godt. Okay, jeg har prøvet den før. Jeg ved ikke, om jeg har uploadet videoen, hvor jeg har prøvet den, eller kigget på den sammen med Kasper. Hvis jeg har, så har I i hvert fald set, at jeg har prøvet den før. Hvis jeg ikke har, så ser jeg den for første gang nu. Yay, og så kommer den video op på et andet tidspunkt. Yay. I ved ikke, hvad jeg snakker om, det er fint nok. Ja. Okay, vi skal derop ad. Godt, Kevin. Du kan gøre det. Oh yeah. Okay. Jeg er virkelig dårlig til det her. I skal ikke forvente nogen evner her omkring. Se, jeg sagde det jo. Jeg advarede jer. Åh gud, trykkede jeg på knappen? Jeg trykkede på knappen, gjorde jeg? Nope. Kæft, Kevin, du er en idiot. Åh, ja. Sådan der. Sådan der. Okay, klappen er der. Tryk. Sådan. Godt gået, Kevin. Dygtig dreng. Dygtig dreng. Du er så tygtig. Du trykkede på en knap. Oi. Okay. Sådan der. Godt. Og sådan. Op. Okay. Vi er der næsten. Oi, der kom lige noget lag der. Det var ikke så godt. Det var lidt skræmmende. Okay. Så langt, så godt. Okay, det her bliver bare bedre og bedre, hva'? Okay, det er bare lave, det er bare lave, det er bare lave. Det eneste, vi gør, det er at brænde dig og smelte dig langsomt, så du dør meget langsomt. Ikke noget at være bange for. jeg klarer det. Okay, den vej vil jeg ikke. det er for spændende for mig i hvert fald. Okay, sådan der. Okay. Det ser altså varmt ud dernede. Jeg går lige, der stiger for det hele. Som om jeg vil overleve det her alligevel. For helvede. Undskyld. Ja, man kan godt høre, jeg lige har været ude at løbe. Det er... for fanden, Kevin! Noob! Ja. Ja. Okay. Men jeg kan bare fortælle jer, at lavaen er varm. Hvilket virker meget normalt. Yep. Hop. Okay. Yes. Godt, du klarer det fint, Så, det var tæt på, at jeg faldt ned igen. Hvad står der her? Checkpoint! Yes. Okay, vi skal ned her, åbenbart. Okay, stille og roligt. Godt. Okay. Hop. Så langt, så godt.
Hop over. Okay. Kan så Kevin, du kan klare det? Ja, jeg ved. Ja, det var fandme godt, det der. Okay. Mere om lidt, så falder jeg ned. Jeg kan mærke det. Okay, ikke endnu i hvert fald. Ikke endnu. Nej, nej, nej. Åh, gud. Ja. Det var, ja. Det var lidt for spændende. Nej. Dammit. Kevin, det er noob. Nå ja, mig igen. Ja. Men jeg er noob. Det vil jeg gerne indrømme. Jeg er ikke så god til det her. Det vil jeg gøre nu. Ja, ja, ja. Okay. Sådan der. Op, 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 op. Okay, lad være med at falde, Kevin. Det er rimelig dumt at falde. Okay, det er vand herinde. Det andet sted, det er lidt farligere. Men, bagatella. Au. Sådan der. Okay. Aha. Det her, det går sgu da meget godt. Det skal jeg helst ikke sige, fordi... Ja, det skal I selvfølgelig. ja, jeg ved ikke. Jeg havde næsten... Jeg forventede det faktisk der. Altså, jeg skal ikke sige det, fordi så falder jeg. Det gør jeg hver gang. Så... Husk det. Lad være med at sige det til jer selv, fordi så falder man. Så det er ikke en fordel. Det er faktisk bare en ulempe. Okay. Okay. Op, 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 op. Sådan. Så langt, så godt. Okay. Lidt hop mere. Godt, Kevin. Du er der næsten. Hej. Det er lige farligt. Jeg kan ikke lide det her mere. Ah, ja, ja. Ah, nej! For helvede, Kevin. Okay. Jamen, jeg vil ikke blære mig over mine parkour skills, men jeg vil sige, de er rimelig elendige. Og det er ikke engang... Og for fanden, Kevin, det der, det var ikke engang at fucking hoppe, det der. Det var det. Det var bare fald, det der. Jeg vil ikke engang udtale mig om den der. Åh, oh, gud. Okay, parkour skills. Yeah! Yeah, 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 yeah! For helvede, Kevin! I skal ikke spørge mig, hvorfor jeg fejler. Fordi at, jeg ved det nok heller ikke rigtigt. Jeg kan ikke rigtig finde ud af klapperne, åbenbart. Jeg falder over min egen klapper, det er sgu ikke særlig godt. Jeg vil faktisk sige, at det er rimelig skidt. Ja, Uha, det er et flot rum, er det ikke? Altså, det er godt, vi kommer til at tilbringe en del tid herinde. Jeg kan mærke, at I er glade over den tanke. I jubler lige frem. Jeg kan mærke det. Jeg kan føle sådan noget der. Oi. Ej, jeg skal nok lade være med at sige det hver eneste gang. Nå. Det bliver bare sådan trættende til sidst. Så mister ligesom effekten. Okay. Okay. Hej. Okay. Så langt, så godt. Åh, jeg hader de her hop efterhånden. yes sir. Der er mørkt her. Okay, ned. Nej, med os alle sammen. Okay. Okay. Hop. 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 Sådan der. Det er bare lava. Det vil kun brænde dig langsomt op og dræbe dig og give dig en rigtig langsom død, rettere sagt. En utrolig langsom, smertefuld død af ild. Ikke noget at være bange for. Okay. Checkpoint. Det var lidt nemmere. Jeg kan ikke se noget igen. Ja, jeg er på vej nedad. Checkpoint.
Det her, det virker bekendt. For helgoland. I, det er TNT. Okay, det her, det er ikke farligt. Oh, shit. Damn you! Åh, oh, gud. Forkert vej. Den vej. Okay. Og ned her, tror jeg, af. Okay. Au. Så langt, så godt. Okay, forsigtig, Kevin. Det er bare TNT og et meget, meget, meget dybt hul, som du vil dø af. Altså, for fanden, det hele det døden her omkring. Fæler du, dør du. Fæler du, dør du! Ja, jeg ved godt, der er mange af jer, der bare ved at rive hårdt ud af hovedet på jer selv, men jeg er sgu ikke så god til det her lort. Jeg ved ikke engang, hvor selv jeg er lige nu. Det var nu. Men vi skal nok klare det. Tro mig, jeg er ekspert på det her med, at hvor mange gange vi skal give det et forsøg. Det er faktisk ikke. Jeg sidder fast. Ja. Dammit! Åh, gud. Ja. Det var en ny oplevelse. Jeg havde ikke lige set komme. Sådan der. Den her gang, så gik det lidt bedre. Okay. Oj, du var tæt på at falde ned der. Au. Hvor skal vi hen? Derhen. Okay. Checkpoint. Vi er på vej nedad. Hvad er der her? Græs. Oh my god, vi er ude. det er en tom verden. Jeg går hjem igen. Har vi ikke en lighter? Vi har... Ew! Vi har ikke noget lighter. Ew! Jeg vil sige, springe i luften. Eksplodere, dræbe os alle. Nej, men det var i hvert fald det. Vi ser en fin solnedgang. Nej, solopgang. Yes, sir. Jeg håber, I fandt videoen underholdende. Hvis I gerne gider prøve den her parkourbane, så er der en link nede i beskrivelsen til en side, hvor I kan downloade den fra. Så er der selvfølgelig links til selve Kaspers kanal, og til den video, hvor han fortæller om den her bane. Så ja, nu har jeg i hvert fald fortalt om det her sted her, så jeg er glad. Så kan I hygge alle sammen, og farvel. Nej, jeg bliver nok sådan her. Farvel! Farvel alle sammen. See my face. Jeg ved ikke, hvad jeg laver, men kan I hygge?